Jeg vil gerne dele noget mere, jeg har lært. Jeg har lært at slibe knive. Det er en fantastisk ting, som kan bruges både når en køkkenkniv, eller som mange af os har, nemlig en spejderdolk. En spejderdolk, vi har fået i konfirmationsgave, og så har den ikke rigtig været slibet sidenhen. Så lad os kaste os ud i det. Vi vil gerne få den her gamle Erling Vangeldals slierkniv til at blive så skarp, at den kan snitte igennem en side af Berlingske Business. Det skal være Berlingske Business, ellers så dur det ikke. Det er børsten, sådan, den er alt for tynd. Så det er målet for i dag. Kniven er et stykke metal, og den har en skarp side, som er knivens æg. Kniven, den er lavet af hærdestål, og det er fordi, at den er lavet af hærdestål, at du ikke skal bruge sådan en her til at slibe kniven med. Den er elektrisk, og det går rigtig stærkt, og det gør, at kniven bliver rigtig varm. Der er simpelthen friktionsvarme, og det ødelægger den hærdning, som knivets stål har. Så lad være med at bruge den her. Man kan få nogle vådsliber specielt til værktøj, eller man kan bruge en god gammeldags slibesten. Det er jo med håndkraft, så det går langsomt, og knivens stål bliver ikke opvarmet. Så vi skal lære at bruge en slibesten. Det første vi gør er lige at se, hvordan har kniven det egentlig nu. Og målet er, at den har en lang, ubrudt æg. Æggen, det er det skarpe på kniven, så at sige. Og det ser egentlig flot nok ud, det første stykke. Men her er der et ordentligt hak, og her er der en lang række små ridser og forskellige dårligdomme her. Det dur ikke. Vi skal have en lang, ubrudt æg. Så jeg kommer til at fjerne noget af metallet, så vi kan have genskab den her knivsæk igen. Det her er min slibesten. Den har en grov side, og den har en lidt finere side. Sørg for at købe en slibesten i ordentlig kvalitet. Jeg har set nogen helt ned til 40 kroner i byggemarkedet. Det kan man simpelthen ikke få en ordentlig sten for. Så sørg for at bruge pengene ordentligt og køb noget, der fungerer. Når vi sliber, så skal kniven ligge nogenlunde i en 10 graders vinkel, sådan cirka. Prøv at følge den naturlige æg, der allerede er. Og så bare køre frem og tilbage. Frem og tilbage, og du kan sagtens slibe mod knivens skarpe side. Det gør ingenting. Jeg sørger for, at min slibesten er våd hele tiden. Der er lagt den i vand før. Det behøver du ikke. Bare der kommer vand på løbende, og den hele tiden er våd. Den er grov, den her sten, og det vi bruger den til er at tage metal væk. Der var nogle hakker i knivens æg, og vi fjerner alt metal rundt omkring, så vi igen kan genskabe sådan en helt fin, ensrettet knivsæk. Så sørg for at slib med den grove, indtil alle hakkerne er væk. Det er vigtigt, at man lige en gang imellem tjekker, bum, er det som det skal være. Og den her, den er ved at være god. Men det kan godt tage noget tid, afhængig af hvor dybe hakkerne er. Sådan der. Den er ved at være rigtig fin, så vidt jeg kan se. Det jeg gør sådan helt brutalt sagt, det er at jeg laver ridser. Den er lavet store ridser, og nu har vi en æg, som føles skarp, men den har lige lidt for grov i, så vi vil gerne have det så fint som muligt. Så nu er jeg godt tilfreds, der er ingen mærker at se længere, så kan jeg vende om og bruge den lidt finere side, og det er egentlig præcis det samme. Kniven i den vinkel, man gerne vil have, omkring 10-15 grader, sådan cirka. Og så enten frem eller tilbage, eller hvad man nu har lyst til. Det gør egentlig ikke så meget. Vi bruger bare de lidt mindre sten til at lave nogle lidt mindre ridser i knivsækken. Og til sidst så polerer vi den og gør den fuldstændig fin. Igen, I skal ikke være bange for at slibe ind mod det skarpe. Det gør absolut ingenting. Det er faktisk lidt en fordel. Thank you.
til. Nu, når jeg er blevet tilfreds med at bruge den fine side her, så er det egentlig en glimrende kniv, som kan bruges til rigtig mange forskellige gode gøremål. Men jeg vil gerne gå et ekstra skridt, fordi vi skal jo skære igennem Berlingske Business. Så derfor så vil jeg gerne introducere en ny sten. Og det er den her. Det er en type sten, som hedder en belgisk brokke. Den er nede fra Ardennerne i Belgien af gode grunde. Og den belgiske brokke, det er lerskifer. Ler, det er jo et virkelig, virkelig fint materiale. Så vi er nærmest nede på noget af det fineste, vi overhovedet kan finde. Den kan vi polere vores klinge med, så den bliver ekstra skarp. Og det fungerer igen på samme måde med at holde kniven og køre den lidt frem og tilbage. Og det spændende, ja, det særlige ved den her belgiske brok, det er, at den trækker sådan en form for grød efterhånden, som man sliber. Og den grød, den er rigtig fin. Den hjælper os med at slibe. Og man kan se, at den er lidt sort. Det er fordi, det er metalspåner, den er taget ud. Så nu har jeg poleret på kniven et godt stykke tid, og man kan se, at den har trukket meget metal ud. Den belgiske brok her er et super, super fin, så den tager ikke særlig meget, men vi har både brugt en grov og en almindelig slibesten, og efterhånden så bliver metallet her, der er æggen, det bliver tyndere og tyndere og tyndere. Og noget af det er simpelthen blevet så tyndt helt ud på spidsen, at vi ikke kan bruge det til noget. Det kalder man for skægget, for knivens skæg. Og det skal vi ikke have noget af, fordi det bøjer alt for lidt, og så bliver den sløv igen. Det er derfor, jeg siger, at man godt slive imod knivens skæreretten. Det er helt i orden. Så får vi mindre skæg, men slipper man ligesom indad. Og det er altså en meget, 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 meget finkornet masse. Det er også derfor, jeg har haft lidt sorte negle undervejs i det her videoklip. Når det her først kommer ind, så farver det helt utroligt, og det er så fint, at det er svært at få væk igen. Det er et meget, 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 meget fint materiale. Det er jo sådan, hvis du tager noget ler og tykker i det, så knaser det ikke mellem tænderne. Så fint det er, du kan simpelthen ikke mærke det. Jeg kan godt mærke det, men det knaser ikke. Den her grød her, den hjælper os til at slibe. Så det er bare at beholde den. Man kan undervejs sådan tjekke lidt, er den skarp? Det begynder at ligne noget nu, det gør det altså. Vi er med at få en meget fin poleret knivsæg her på siden. Og så fortsætter man egentlig bare op, til man er tilfreds. Tænk på, at det tager lang tid det her, men man skal kun gøre det én gang, så at sige. Altså når du først har en fin og flot æg, så kan du springe den grove sten over, og du egentlig også springe den medium sten over, og så gå direkte til den her belgiske brok. Det er jo selvfølgelig en proces, der tager rigtig lang tid, men når først kniven ligesom er i god form og har en flot knivsæg hele vejen rundt, så kan man springe den store sten over, man kan springe den medium sten over, og så bare bruge den fineste til lige at rette op på æggen og lige skærpe den lidt, som det hedder. Så næste gang man gør det her, der er det meget hurtigere. Så er vi have det sidste, og det der er yderst, aller yderst på knivens æg, det er jo efterhånden blevet slidt helt tyndt, og der er noget af det, der simpelthen er små tråde af sådan flimrende, mærkelig metal. Det skal vi sørge for
ja, ikke er der, fordi vi kan ikke bruge til noget. Det bøjer lige med det samme, og så er kniven sløv igen. Så det gør, at jeg trækker lige mod et par gange. Ligger det kræfter i et par gange. Tre gange eller sådan noget. Hvad ved jeg. Og så har jeg sådan en lille træklods her, hvor jeg tager og kører kniven igennem. Sådan der. Man kan se, der er noget, man kan se, der er lidt sort her. Det er jernspån og forskellige, den her slibemasse. Gør jeg lige et par gange. Sådan der. Så jeg er sikker på, at alt det her flimsede metal, det knækker af. Sidder i træet nu. Sådan her. Og så er vi faktisk næsten færdige. Nu gør jeg det, jeg vasker en sten, så godt jeg kan. Og så lige for at rette æggen, den kan være, den er bøjet en lille smule, så trækker jeg den lige igen. Jeg trykker lidt hårdt, ganske få gange. Bare lige, hvis den er bøjet en lille smule, så retter jeg den op. Ganske få gange. Gør man selvfølgelig over hele linjen her. Og det er også den her lille opretning, som man kan gøre jævnligt for at holde sin dolk rigtig skarp. Så nu vil jeg vaske det her af, og så tester vi den på Bergenske Business. Sådan her. Nu er det jo sandhedens time her. Fordi katten så skærer. Vi prøvede først her, hvor den nærmest slog papiret over. Nu skulle vi jo gerne have noget lidt længere. Og den er sådan, altså... Man kan også høre, det er en fin kniv, som skærer godt her. Og... det holdt Berlingske Business ikke til længere. Det er jo faktisk... Wow. Hold op. Hold kæft, hvor er den skarp. Ej, det må man ikke sige på fjernsynet med det. Den er kraftstejlen med skarp, du. Det er jo ikke, der er jo ikke meget modstand i sådan et stykke papir. Så knivens æg skal virkelig kunne. Det er ikke altid, den kan. Den kan for det meste. Det synes jeg er ret imponerende.